Romanen Legetøj, skrevet af H.C. Brandt i 1936, var hans første bog. Den omhandler hverdagen på legetøjsfabrikken og dens hierarki. Man kommer til ind på livet af folkene på stedet, lige fra chefen Hermann Kaiser til medarbejderne. Derudover bliver man også inddraget i personens privatliv, historie, baggrund og tanker. H.C. Brandt er skum et bestemt lille samfund, som er legetøjsfabrikken, og lader synsvinklen springe fra person til person. Senere i romanen følger man kun én person, som har Martin Lind. Martin Lind bliver ansat på fabrikken som lærling, da hans rige far kender Hermann Kaiser, som er en af ejerne af legetøjsfabrikken. Der opstår masser af konflikter mellem Martin og legetøjsfabrikkens medarbejdere, da de mener, at Martin overhovedet ikke arbejder hårdt, men til gengæld får alt leveret. Placering i forhold til perioden. H.C. Brandts legetøj handler om magt, undertrykkelse og frygt i legetøjsfabrikken. Romanen er skrevet i 1930'erne, da samfundet i legetøjsfabrikken er præget af 1930'ernes nazisme.